Jesper, vi er klar til en ny sæson i Damenligaen. Niners har trænet en uges tid. Hvordan ser holdet ud? Jeg synes, vi ser spændende ud. Vi har lidt ændringer i truppen fra sidste år. Ikke mange, men vi har en lille smule. Men vi ser gode og harmoniske ud. Vi har fået et ret ungt hold, kan man vel sige nu. Ja, altså det er, der sker nogle gange det, at der er spillere, der stopper af diverse årsager, og det er naturligt i både hos os, men generelt i Danmark. Men heldigvis er vi gode til at have spillere i kulissen, eller i ungdomsholdene, der er klar til at komme op og prøve kræfter. Og indtil videre er jeg ganske godt tilfreds med det, jeg har set fra både de lidt ældre og de lidt yngre spillere. Så jeg tror, at hvis vi som alle andre hold i ligaen kan være friske og så videre igennem sæsonen, så tror jeg på, at vi får det sjovt. Der er jo også andre hold, som har opgraderet sådan forholdsvis kraftigt. Amager har fået nogle spillere, Sisu har fået nogle spillere. Hvordan ser du toppen af ligaen i år? Jamen, nu må vi se, hvad toppen bliver. Men med Stevens Skads afsked, beklageligvis afsked, så gør det jo, at der er nogle spillere, der rykker rundt. Og Amager har fået nogle gode spillere. De var rigtig gode sidste år. Så jeg tror, de bliver rigtig gode. Og Sisu tror jeg bliver gode. Men jeg tror egentlig, vi får en tæt liga. Vi har stadigvæk Åby Høj, som vandt pokalen sidste år. Vi har Lemvig, som nok skal få et godt hold, og hvis de ikke holder sig skadesfri, så bliver de gode. BMS viste tænder sidste år med en god ung gruppe og har fået lidt tilgang. Og så er der Værløse, som bliver bedre og bedre med deres spillere. Og der tror jeg, der er nogen, blandt andet Frida, som kommer til at blive endnu bedre og en lidt større profil i ligaen, end hun har været før. Så jeg tror faktisk, at det generelt bliver en rimelig tæt liga. Og vores plads i den liga? Det må tiden vise, Mads. Men så længe vi holder vores, eller så længe vi er ærlige over for os selv, og vi leverer det, vi skal, og spiller op til vores potentiale og så videre, så kan man jo ikke være utilfreds. Hvis de andre er bedre end os, jamen, så er det sådan, det er. Men selvfølgelig vil vi gerne spille med, hvor det er sjovt at spille de sidste kampe i sæsonen.